Hej 4. klasse, det her det er videoudbrevet til uge 34, og det er nummer 2 uge, vi har her i skolen, og det er også det andet videoudbrev, vi prøver. Det, som vi nemlig skal kigge på skolen her på onsdag, det er, hvorfor at flyene de ikke styrer ned. Det er virkelig ikke særlig godt, hvis fly de styrer ned. For eksempel, prøv at se her. Hej 4. klasse, her er ugebrevet for uge 8. I matematik der skal vi arbejde videre i bogen, og vi starter med at skulle kigge på noget, der hedder regnehierarki. Og hvad regnehierarki er, det viser jeg lige her. Okay, vi skal prøve at se på, hvad det her med regnehierarki det er for noget. Og måske kan vi lige køre herned og kigge. Og se, her er der et træ, og det ser ud som om det er et træ, det lige har tabt nogle grene. Ups. Til et fint regnestykke her. Her der står der 9 plus 5 gange 7 er lige med. Hej 4. klasse. Her er ugebrevet for uge 20. Mandag, der har vi matematik, og der arbejder vi videre med vores emne om tegning. Se derfor gerne de videoer, der ligger på klasseblokken om tegning. Nu har vi arbejdet med emnet i noget tid, og det er en god idé lige sådan at følge lidt op på emnet med at se nogle videoer. Og inde på klasseblokken, der ligger der en afspillingsliste på forsiden, og hvis man trykker ned i bunden af den, så kan man vælge mellem de forskellige videoer. Man kan også trykke på det link, jeg har lagt ind, og så kommer man ind på YouTube, ind til min kanal ind på YouTube, hvor man også kan se videoerne, de ligger så også højere. Hej 4. klasse, her er ugebrevet for uge 25, og det er egentlig ganske kort, det her ugebrev. I kender efterhånden den her måde at gå til forsiden af skoleblokken og finde lektierne. Der er 2 lektier den her uge. Der er lektier til mandag og lektier til tirsdag. Og fredag, der er der F-dag, så der er ikke noget matematik.